Hej. Hej. Er du den nye pige? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Katarina. Hvad hedder du? Jeg hedder Anne-Sophie. Hej. Hej. Må jeg så? Ja, selvfølgelig. Tak. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Øve. Okay. Jeg kommer herfra. Okay. Ej, kommer du fra Ørum? Ja. Ej, det lyder lidt som ører. Hold kæft, Marie. Ja, hold kæft, Marie. Ej, det var totalt plat at komme fra landet. Kommer jeg fra byen. Men jeg har jo ingen penge til at købe noget tøj. Nej, det er ikke lige det, jeg går mest op i. Nå, totalt skød. Jeg gider jeg fandme ikke være. Nej, det gør jeg heller ikke. Nej, heller ikke mig. Ses, takker. Ja. Hej, mor. Hvorfor kommer du først nu? Fordi jeg har været ude med nogle veninder. Hvor har du været hen? Jeg har været ude med nogle veninder. Du skal komme lige hjem efter skole. Det snud alle de andre, de gør. Du skal ikke afbryde. Du har pligt, og du skal passe herhjemme. Du skal hente din søster efter skole. Det ved du også godt, og nu har jeg hentet dem. Så nu kan du godt gå hen og tage dig af dem lige nu. Det er bare ikke fair. Ja, det er godt. Nu. Kraftet og... Ja. Hej, far. Hej. Du skal lige høre, mor hun giver mig pligter for hjemme, og jeg må aldrig gå med mine veninder, og jeg skal passe børnene. Altså, hold op med at komme med dine problemer til mig. Det må du virkelig snakke med din mor om. Der kommer jo kun problemer ud af dig. Det har jeg ikke tid til at tage mig af. Du er en fejl. Du skal være med på laget. Gå hjem. Jeg gider ikke se på dig. Gå hjem. Nu. Og vel. Så er jeg bare sådan, jeg synes bare, det er så spændende. Det var Hej. Hej. Er du den nye pige? Hvad hedder du? Jeg kan ikke huske det. Hej. Hvor er du? Tak. Hvor kommer du fra? Jeg kommer fra Hej. Er du den nye pige? Ja. Hvad hedder du? Jeg hedder Katarina. Hvad hedder du? Jeg hedder Anne-Sophie. Sande! Når han råber exit, så må du... Hvor har du været hen? Jeg har været i skole. Nå, ham og fjern rundt sammen med alle dine tåbelige veninder. Jeg vil også fri ligesom dem. Nej, du vil ikke. Jo, jeg Du har noget at passe herhjemme, det kan jeg godt sige, unge dame. Der skal støvsuges. Og dine små børn... Hej, mor. Jeg er så ikke glad for at se mig. Jo, hvad er det, jeg skal sige her? Hvor kommer du fra? Jeg kommer på Ørum. Fra Ørum? Ej. Hej, far. Jeg skal jo høre, mor hun er pisset ved mig, hun smider mig. Giver mig ud. Jeg kommer fra Ørum. Er du herfra, eller hvad? Ja, jeg er her. Hej.
sidder du laver i? Hej mor. Hvor har du været henne? Jeg har været ude med nogle veninder. Hvorfor kommer du først nu? Fordi jeg har været ude med nogle veninder. Du har pligter at passe herhjemme, så skal du ikke fjerne rundt med dine tossede veninder. Hvorfor ikke? Det gør mor og de andre. Jamen det må du ikke. Du skal passe dine små søskende, det ved du godt. Nu må jeg selv hente dem i dag. Det er vist nok dig, der skal gøre det. Det er virkelig ikke fair. Det er lige meget. Sådan er det her hjemme hos os. Fordi du har pligter herhjemme, du skal hente dine små søskende. Det må jeg så gøre i dag. Så gå du ud. Så lad os da optagelse ud. Døren gør dig ikke. Du klædes, hva'? Hej! Hej far. Hej. Skal vi høre, moren giver mig rigtig godt. Hej far. Hej. Du skal høre. Ej, det kan jeg jo ikke sige. Det er så skolen godt, det er. Ej, jamen. Jeg går lige til bussen sammen. Okay, hvad er klokken? Den er blevet bustid. Okay. Tusind tak. Ja.